Hele tv. Ja. Og det har Ja. Men ved du hvad, jeg vil godt vide alt, hvad det skal være om, at når du står i den situation, så har du ikke tid til at besvime, fordi du skal være der for mig. Ja, det er sådan noget. Så det tænker du slet ikke over. Og når dit lille vidunder af en baby kommer ud, så tænker du ikke en skid over, at det er hverken ulækkert eller noget som helst andet, for der er ikke noget mere fantastisk i hele verden, end den baby, der ligger der. Ja, det er så først, når han er vågen. Ja, når han lige vågner op igen. Ikke også, Morten? Ja. Og den er blevet tørret af. Og Ja, ja. alt det der. Altså jeg vil sige, Christian han har ikke besvimet. Du ved, hvor stor en vatrøv han er. Men Christian han fik så til gengæld også klemt sine fingre så meget, så han overhovedet ikke kunne besvime. Han blev simpelthen smertepåvirket.